fald super godt tilfreds. Jeg gjorde alt hvad jeg kunne, og det var heldigvis nok i dag, så jeg er bare rigtig glad og tilfreds med kampen. Hvad var det, der kørte for dig derinde så godt? Der var mange ting. Jeg har snakket en del om forventningspresset, altså alt pres lå på hans skuldre, så jeg kunne spille helt fedt og bare gå ind og nyde kampen så godt jeg kunne, og det var i hvert fald en vigtig del af det. Hvad var det for en indstilling, du gik ind til kampen med, og måske også hvordan den forandrer sig i løbet af kampen, da du lige pludselig går ind og tager første sæt på den måde, som du gør? Jeg gik jo bare ind til kampen med det håb om, at jeg kunne nyde kampen og ikke ville få en ordentlig røvfuld. Så da jeg så, at der var muligheder, så klød jeg selvfølgelig bare på og gav den 110% for at give den et skud. Og hvad for nogle forhåbninger tør man så gøre sig i morgen, hvis der er sådan en præcision som i dag? Ja, uanset hvem det bliver, så er det samme måde, jeg skal gå ind til kampen på med ro i sindet og bare spille fuldstændig frit, fordi altså, ikke engang jeg selv havde regnet med, at jeg skulle stå i en DM-finale, så det skal bare have fyres.